Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg filme en park med mig, fordi at jeg rejser til Milano. Når den her video kommer op, er jeg allerede i Milano. Men jeg tænkte, det ville være ret hyggeligt at lave en lille park med mig. Vi er i starten af året, og mange skal sikkert på ferie i vinterferien eller alt muligt, så kan I få den her som lidt inspiration. Jeg skal afsted med min mor og med min far, og vi skal bare hygge en forlænget weekend. I samarbejde med Naked har jeg fået en masse lækre produkter med hjem. Som altid har jeg en rabatkode til jer, og det vil være links ned i beskrivelsen. Og så tænkte jeg bare, at jeg vil vise jer en masse fede outfits, jeg skal have med, og forhåbentlig style den lidt. Jeg har fået super meget lækkert tøj. Her kan I se, hvad udsigten den her uge i Milano. Lidt varmere end i Danmark, og det kommer også til at regne lidt og sådan, så jeg skal have noget forholdsvis varmt tøj med. Glæder mig mega meget til at vise jer, hvad jeg har fået for Naked, og så vil jeg vise jer tasker og basic ting, jeg skal huske at pakke. Først vil jeg vise jer et mega cool outfit. Først, der har jeg de her suit pants, som er i den her mørkegrå farve, som jeg er super obsessed med. Det er sådan en wide leg, de er lidt lange, men jeg elsker lange bukser. Og sammen med dem tænker jeg, det kunne være så flot at style med en tube top. Så jeg har anskaffet mig den her grå, og jeg tænkte bare, det kunne være ret flot forskellige nuancer grå. Jeg kommer til at tage min yndlings cowboy boots med, og dem tænker jeg, jeg vil style med. De er nemlig mega nemme at gå i. Og så har jeg fået den her halskæde fra Naked. Det er snor, og det er mega trendy, og jeg aner ikke lige helt, hvordan jeg skal style det, men jeg synes, det er mega cool, når folk har dem på, så nu fik jeg lige anskaffet mig en for Naked. Og jeg tænkte bare, det ville være flot, hvis jeg havde en tube top på. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg præcis styler og binder den. Det er det første outfit, jeg vil pakke, som jeg lige vil lave try-on på for jer. Okay, her er bukserne, jeg har lige hurtigt taget dem på. Tag lige sko på. I'm obsessed. Okay. Her har vi tube-toppen. Jeg synes bare, at de her to grå farver gik rimelig godt. Og med en lille sort taske. Og jeg ved ikke, om lyset er lidt dårligt her, men I kan nok fornemme det lidt bedre. I like this outfit a lot. Så har jeg et outfit på lige nu, som jeg tænkte var det, jeg måske ville rejse i. Jeg har den her bluse, som bare er en langarmet, som er dejlig varm, tænkte jeg, hvis jeg skulle have en trøje på udover. Den har mega flot lille cut og dejlig lang. Den her har rigtig dejlig længde. Så har jeg nogle jeans. De her er lidt low-rise. Har en masse lommedetaljer, hvilket jeg elsker. Jeg tænkte at style den med min Louis Vuitton-taske her. Og jeg synes, nuance brun passer mega godt på hinanden. Det synes jeg ser mega godt ud. Så det tror jeg er det outfit, jeg vil rejse i. Sko er nemlig lidt off, men jeg ved, at jeg vil have min cowboy boots med. Det var outfit nummer to. Jeg elsker bukserne. Jeg kan lige lave what's in my bag, som jeg tænker er rimelig essential, som jeg skal have med. Først har jeg selvfølgelig mit pas. Rimelig vigtigt. Så har jeg min pung, som jeg faktisk ikke har vist jer på YouTube. Den købte jeg jo til mig selv i julegave. Hvor at jeg bare, altså jeg behøver jo ikke have danske kroner, men jeg har mit kort og ID og sådan noget. Så har jeg min AirPods. Jeg kommer både til at pakke min AirPods og mine høretelefoner. Her er mine høretelefoner. Dem tænker jeg er rimelig rare, når man sidder i flyveren. Og de sådan kan holde deres batteri i 36 timer, hvilket er crazy. Så er jeg sikker på, at jeg kan høre musik. Hernede, der har jeg også en masse læbeprodukter, fordi det er min obsession. Jeg har den her læbepomade, som man kan bruge til alt muligt. Og så har jeg min favorite Benefit Lip Tint. Og så har jeg den her, som er sådan, sådan er på Sephora. Ja. Der har nogle panodilpiller. Jeg får altid ondt i hovedet, når jeg flyver. Jeg mangler at pakke et par solbriller. Ellers kommer den jo bare til at være fyldt op med snacks. Nu vil jeg lige vise jer et andet outfit, jeg tænker, jeg gerne vil have med. Det er den her sorte tube top fra Naked. Den har lidt et andet udsnit. Den er lidt kortere. Og den vil jeg pære sammen med et par grønne cargo jeans. De her, de sidder virkelig flot. Jeg synes, farven er mega nice. Og de er lidt ligesom dem, jeg har på nu. Sådan nogle wide leg low-rise grønne. Det tænker jeg kunne være ret godt, og så måske med en sort hoodie. Så, nu har jeg lige taget tube-toppen på. Den sidder mega dejligt. Den er lidt noget andet materiale. Jeg har her de her cargo jeans. Jeg føler mig lidt som sådan der badass Kim Impossible. Og med tasken på, det kunne også være flot med en sort hoodie, hvis det bliver lidt koldt. Total main character. Hvad kan jeg sige? Jeg føler bare, grøn og sort, det passer bare mega godt sammen. Og accessories havde jeg tænkt at tage min lille Cedric Voltaire-taske med. Den tænkte jeg også kunne være ret flot til første outfit. Den er lidt mindre, måske lidt mere praktisk nogle af dagene. Jeg har også en masse smykker, jeg lige vil pakke med. Men det er selvfølgelig noget til at pifte alle outfits op. Så vil jeg have en lille hårbøjle her. Super cute. Jeg tænker, jeg vil gerne have en masse muligheder i forhold til styling af hår. Så jeg har også bare lige sådan en lille clips med et eller andet. Så
Så det næste outfit, jeg tænkte, kunne være rimelig sundt. Der bare, jeg har en basic denim neddel, og så har jeg den her mega flotte sweater, jeg har fået fra Naked. Jeg synes, farven er mega nice. Jeg kan lige prøve at tage den på. Jeg tog den på forkert. Den er bare mega oversized, og er bare i en så flot cremefarve. Jeg føler bare, sammen med en lille sådan denim neddel, vil den være mega flot. Hvis jeg tager neddel på, tager jeg nogle tights med, for det er jo rimelig koldt. Så jeg bare hellere være på den sikre side. Den tænker jeg også kunne være flot til min sorte taske. Jeg synes bare, den er rimelig nice og dejlig at blive kunne have den på ud over alle outfits. Jeg overvejede også, at hvis det blev lidt for koldt, at have den på sammen med de her bukser. Nogle blå kontorbukser, som er så flotte. Den her farveblå er mega pæn. Jeg tænkte, det ville være lidt mere sådan der going out. Så pæne. Men ellers tænkte jeg, den kunne være flot med den her see-through lille top. Looks like this. Enten skal man have en flot BH på, eller en hvid undertrøje indenunder, men den her, den er så flot. Jeg elsker den mega meget. Og jeg tænkte bare, at den kunne også være ret flot med. Så jeg er lidt i tvivl om det sidste outfit, men jeg tænkte, det skal jeg nok finde ud af. Ellers så pakker jeg min lille make-up-taske her, hvor jeg bare har en masse make-up og så videre. Jeg har pakket en blå eyeliner, som jeg tænkte kunne være ret flot, hvis jeg tager de blå bukser på. Min mor, hun er stået for at pakke shampoo og make-up. Fjerner det, deler vi. Jeg har selvfølgelig min telefon med. Måske min computer, jeg er lidt i tvivl. Ellers er elektronik, har jeg mit kamera med. Min oplader til telefon, oplader til computer, oplader til kamera. Jeg tror, det var alt, jeg lige kunne komme i tanke om lige nu. Jeg skal bare have en lille carry-on med. Det tænker jeg godt, jeg kunne gøre det med. Jeg tager lige den her i. Jeg er ret sikker på, at det var alt. Men jeg er også typen, der pakker dagen inden, så jeg er stolt af mig selv, at jeg har gjort det her i god tid. Husk, der vil være links til alt det tøj, jeg har vist nede i beskrivelsen, og I kan bruge min rabatkode LUKALOFT. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video. Skriv gerne, hvilke essentials I skal have med, når I skal ud at rejse. Husk at like og subscribe, tryk på klokken, alt det der. Og så ses vi forhåbentlig i næste video.